Hvad så YouTube? Og vi har en med, men I kan ikke høre om det lille problem. Han er her. Han er en melon. Dejlig melon. Han smager godt. Og vi skal spille... hvad hedder det? Jamen, det har jeg skrevet. Vi skal spille sådan noget Minecraft. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Hvad hedder det nu? Ja, Skyblock. Så hvis jeg lige går til mit home, tror jeg kan se ham. Nej. Men så kan vi lige, så går vi bare i gang, fordi jeg har sat home over hos ham. Så vi har ham hele tiden. Så. Sådan der. Ej, det er så pinligt, hvis jeg kan huske, hvordan man laver en generator. Hvor får man det skilt? Det kan jeg godt vide. Den skal være 4 lang, ikke? Ja, prøv at se. Hvad sker der? Oh my god, jeg var lige i hvert fald nede med min spandlava. Men vi kan godt kaste ting til hinanden, ikke? Nå, så skal det være lava der. Okay. Jeg har lavet en fail så nu. Jeg kom til at bruge de der 2 stykker is på en uendelig vandkilde. Ja, med lava i. Og hvis jeg sætter lavaen først. Nå ja. Ja. Og den skulle være 4 lang, ikke også? Der hvor vand skulle være, der skulle den kun være 2. Og så altså 1 blok, og så 1 ned. 1. Hvis jeg laver en film nu, så skal du hjælpe mig. Ja, okay, den går. Den går. Hvorfor spammer han? Nå, vi ser hudtræet. Okay. Så. Ja, det er faktisk lidt irriterende, når det regner. Så står TPS EPT. Du tager bare ikke mit træ, du gør ej. Seriøst, det gør du ikke. Hvad så? Lad os simpelthen skrive. Storstreg Ashley. Så nu har jeg en vejleder der. Jeg fik en sapling. Sapling. Jamen jeg kan heller ikke sende noget nummeret. Et eller andet med stråstreg zhome, stråstreg info, stråstreg log, sådan noget. Og det her, det kommer til at være sjovt. Jeg fik en sapling med. Sådan. Hvad? Du vil gerne låne en med mig, hvis du... Fik du en sapling?
Har du ikke nogen sapling? Du må gerne få en af mig, jeg har 2. Du skal bare sætte home over hos mig. Her. Hvor er du? Her. Og så lidt. Du glemte at sætte home. Hvorfor skriver du så ikke bare home? Ja. Ja, okay. Hvad for en da? Hvor fanden synger du den så? Nej! Yes! Jeg dør kraftedeme. Jeg mistede bare ikke mine ting. Nej. Der var jeg faldet ned, der skyndte jeg mig at skrive Iceland. Oh my god. YouTube. Det var... Fuck ja. Jeg skal fandme være hurtig. Det er derfor, der er ikke nogen, der skal distrahere mig, når jeg er i gang med sådan noget vigtigt her. Oh my god. Faldt du ned? Men du så være, jeg er heldig nok, hvis jeg mistede alt, hvad jeg havde på mig. Jeg har været tur. Jeg venter lige ved at hugge noget cobblestone. Står home. Har du lavet en ny? Nå. Men ja, jeg er her. Jeg har sat home her. Jeg er her. Lol. Hvorfor spammer de i chatten? Så stod det irriterende. Hey, jeg tror jeg er derovre. Nej. Det er fordi man kan se hinandens ører, hvis man er tæt på /es. Nej, det er det heller ikke, fordi jeg har ikke plantet noget træ. Ja. Jeg ser flot, den er psyko-ø. Det ser flot ud. Men så hugger jeg bare lige noget mere cobblestone. Jeg har 8 cobblestone. 8, 9, 10, 11, 12, 13 og 14.
Og så har vi 15. Og så... Lol, hvordan kan man få smaragdblocks? Der er en ø lige ved siden af mig, der har smaragdblocks. Ah. Kan man også købe koæg og det? Jeg ser en kofarm. Hvor meget koster de der koæg? Ah, dammit. God dammit. 1500, hvad starter man med? Lol, jeg har ikke den command. Sådan der. Nej. Godt så. Og så et græskar. Han taler. Crafte. Nej! Fuck! Nej! No! Min lava bliver til obsidian. Vil du ikke lige skrive det i Minecraft-chatten? Så har vi lige startet YouTube. Det er bare nederen. Hvor er det nederen. Okay, YouTube, er I med på? Vi kan ikke tabe nogen sapling, så vi fælder bare lige træet. Fuck. Jeg har lige startet. Jeg er lort. Og YouTube, det her, det bliver nogle episoder med ham og mig. Jeg har åbnet min chest endnu. Jeg vil have en sap. Hvis jeg ikke får en sapling, må jeg så få en sapling af dig? Nej, jeg behøver ikke, fordi jeg fik 3 saplings. Men ellers tak. Og den skal 2, og den skal også 2. Så YouTube. Så kører vi. Så går det godt nu. Og så lige